Max, prøv at høre, jeg tror, man skal være mindst 18. Nej, man skal ej. Skal man ikke være mindst 18 år for at komme ind på Roskilde Festival? Jeg skal ned med min datter i år, hun er 16. Okay, fedt. Tak for hjælpen. Ved du hvad? Vi gør det sgu. Vi? Jeg tager med. Det gør du ikke. Han er teenager. Han er hjerneskadet. Han fungerer ikke optimalt. Der er gang i den, hva'? Hvad fanden laver du her? Jeg forklarer det senere. Lad mig gætte, har vejsproblemer? Jeg er omgivet af bindegale kællinger, der vil styre hele mit liv. Slap dog af. Jeg har ikke ligesom besluttet, hvad jeg Max har gerne vil. søgt på Christianshavn. Har du søgt for mig? Helvede, mor! Har du fødselsdag i dag? Nej, det er min sidste skoledag. Nå, undskyld, det er Esther, min nabo. Esther, for helvede! Hvis du giver mig arbejdsro, så tager vi to sammen afsted. Til Roskilde. Sted? Det er godt, det der sted. Det er altså Sten Kold. Og lev livet, Max. Vær modig. Jeg har et barn derinde. Det lyder voldsomt. Hvor gammel er barnet? Prøv at høre, han har glemt sin oplader. Helvede, mor. Nu ved jeg, hvor du er, og I har selvfølgelig også krav på at vide, hvor jeg er. Og jeg er lige over på den anden side. Der har jeg tænkt mig at slå mit telt op. Skal vi have 2 gange nachos? Hvad? Jeg giver. Jeg synes, at du skal gøre lige, hvad du har lyst til, men bland mig udenom. Det er fandme pinligt, det her. Max Pinlig på Roskilde kommer snart i biografen. Se, det der Emmas dilemma, det var jo sådan set det, der startede en stor del af, ja, i hvert fald din nyere karriere, Mette Horn. Ja. Nu i Max Pinlig film. Ja. Og nu kommer den 3., hvor I tager på Roskilde Festival. Ja. Men det er stadigvæk Lotte Svendsen, der er instruktør på den. Ja, det er stadig Lotte Svendsen, der er instruktør på den. Og det var hun så også med i til det der Emmas dilemma. Ja, altså det er jo sådan, at hun var både instruktør og skrev også en del af teksterne, og vi skrev også selv. Og sådan er det jo også her i Max Pinlig-filmene og i serien, at det er Lotte, der skriver, men vi er også mange, der sådan brainer. Jamen, du lægger der brainer rigtig mange. En stor del ind i posen, ikke? Jo, men det er Lotte, der skriver det i sidste ende. Og Max, altså, er det i virkeligheden ikke din egen søn William? Nej, ikke helt, men det er helt sikkert, at der har været rigtig meget sådan inspiration undervejs, i hvert fald til, hvad det er for nogle tanker, man går og gør sig og omkring sine børn i den alder, specielt drengebørn, og hvordan man sådan langt hen ad vejen også kommer lidt til kort, og måske tumler lidt rundt og har det svært ved at finde ud af, hvor grænserne går for ens stormende kærlighed til sine børn, ikke? Og det er klart, det har selvfølgelig været stærkt inspirerende at have børn i den alder. Men det ved mødre jo godt, for de har den jo stort set alle sammen. Hvad har de? Den der for meget over for sine børn, for meget pylder, ikke? Altså, de skal alle sammen prøve at sætte den her grænse, ikke? Og derfor er der jo et potentiale så kæmpe stort i det her land, at mødre, der gerne vil at se filmen, fordi de kender den. Ja, det er jo så også på en måde jo måske også dem, vi rigtig meget kommer til at snakke til i denne omgang. Men selvfølgelig også, tror jeg, de unge, fordi det er jo sådan med denne her film, at den har jo fulgt Max fra han var en helt lille dreng. Og nu er han 17 år og vil rigtig gerne hjemmefra. Og det vil sige, at de børn, der sådan har fulgt med og har elsket Max fra han var lille, de er jo altså også selv teenager. Så det er jo også en film til dem og en hyldest til dem. Og ja, det er jo deres historie en gang til, ikke? Jeg har jo selv været på Roskilde Festival. Ja, jeg var jo på Roskilde Festival i sommer, ikke? For første gang siden jeg som 17-årig tog med derned og uden en krone på lommen og boede i et vådt telt. Det var ikke nogen stor succesoplevelse for mig, så det var fantastisk at komme derned igen. Så det var faktisk, som mor havde jeg lidt de der billeder af Roskilde. Det var sådan et eller andet kæmpe tumle rundt, noget i mudder og mange mennesker og noget uregerligt, lidt angstfyldt noget, ikke? Men så kom jeg jo ned til en fantastisk stemning og enormt søde mennesker, og hele den der flok af unge mennesker, der var enormt søde hinanden. Altså det synes jeg var sådan helt højt på... Ja, her i sommer? Ja. Men den har jo udviklet sig. Det er jo pudsigt, at sådan en festival står som en ronkedor. Ja. Der er jo 3 af de der store, der har stået siden de egentlig bare blev fundet på af nogle lalleglade hatte i slutningen af 60'erne, starten af 70'erne.
Det er Christiania, den ene, den kom i 71. I Roskilde Festivalen, den kom også i 71. Og så er det Thylejren, der kom i 70. Ja. Og dem er der ingen, der rører ved. Nej. De får da bare lov at køre og passe sig selv, fordi der er en indre justits åbenbart. Ja, det er det, der er. Det er jo det, man oplever, og det var jo det, der var sådan, da man sådan kom der til Roskilde Festivalen i år, altså i og med, jeg har for eksempel ikke været der i 20 år, ikke? Det er sådan en enormt positiv stemning, som er der lige fra start. Stille og roligt, det finder vi ud af, og hen ad vejen, og det ved, der var ikke nogen, der sådan, det der med køkultur, og at vi hjælpes lige ad, det finder vi ud af. Var det lige fra, at man trådte ind, altså da man skulle løse sin billet, eller man skulle finde parkeringsplads, så var det sådan set, det er sådan, man gør her. Nå fedt, jamen det gider jeg rigtig godt, ikke? Og så var der sådan ligesom, det var stemningen. Det var jeg enormt glad for at opleve igen. Det er sådan noget, man synes lidt er tabt i øvrigt, når normalt ude i den store vilde verden. Eller i. Jamen, det er jo pudsigt, at der er den der enklave, der får lov til at foretage sådan, selv med nogle helt nye aktører. Men det er fordi, vi vil jo gerne, vi mennesker, vi vil jo gerne det. Vi synes jo, det er fedt at hjælpe hinanden, og når det bare er sådan, at det er reglerne, så vil folk jo gerne det, og dem, der ikke gider det, de er lidt nederen, ikke? Altså, og det er jo altså toppen at opleve igen, ikke? Da jeg var ung, der var det jo sådan, der var det moderne, eller på en lidt anden måde lidt med at komme på, at man gik til demonstrationer og havde den der, mange af de der oplevelser af stort fællesskab, hvor man mente det samme, og man hjalp hinanden, og det er der jo ikke så meget af. Det er jo så det, Peter Øvig Knudsen har misset i sine bøger om hippierne. Ja. For han var der ikke. Han var der ikke, nej. Det er det. Men det der med at vide, hvad reaktionerne på den ungdom, som rejser til Roskilde Festivalen har, og så den forældregeneration, der skal ind, og også gerne deltage i det, uden at komme til at smadre det for de andre, og så skal din rolle jo i virkeligheden være, at nu skal du skrive et manuskript, hvor du faktisk skal gå ind og smadre det. Ja, altså jeg vil sige, at Roskilde Festival der, da vi skulle starte, var jo meget interesseret. De ville gerne læse det der manuskript, fordi det var jo... vi kunne ikke bare komme ind og tumle rundt på den måde. Men i og med, at vi ligesom havde den der historie i det, at der var nogle voksne, der fulgte efter deres unge mennesker ned til Roskilde, det gad de faktisk på en måde godt, fordi at de synes jo, at der var rigtig mange unge, der ligesom måske kom til at tage ned en tand for tidligt, eller at som de gik faktisk og var lidt far og mor for og skulle passe på, som ikke rigtig havde styr på det. Og de synes faktisk, at det kunne måske virkelig være meget fedt for far og mor. De ikke skulle rende rundt og holde deres unge mennesker i hånden, men de må godt være i nærheden. Slå et telt op lige i udkanten, og så holde lav profil, og så jo bare være der, ikke? Men nu er Roskilde Festivalen jo også strakt ud over 14 dage. En uge, hvor de ligger og venter på at komme ind. Det vil jeg altså også nok sige. Det er altså fordi de starter jo allerede søndagen før med vildtegnet, ikke? Ja. Og så er det der næsten en hel uge op til, før musikken starter. Og det gider altså. Jeg vil gerne komme ned sådan. Man kan også godt køre ned forbi og se til dem inden, mens de ligger der og venter, ikke? Før tiden var Roskilde Festivalen torsdag, fredag og lørdag, ja, og så søndag måske. Ja. Det var det. Det var det. En ting er ikke helt fatter, men det har jeg snakket med min søn om, hvorfor det skal være sådan. Altså, der er sindssygt meget skrald. Det fatter jeg ikke virkelig af. Altså, nogle af de der camps der er beyond believable, hvor ligger de her. Altså, der er skrald over det hele, ikke? Men det er, så siger jeg, det er frihed. Vi gider simpelthen ikke rydde op den her uge, og sådan er det, og det må vi gerne, og sådan er det. Så det er sådan en del af det der rase ud, bare så det vi er blæsende hatfuld. Nu, vi skal noget andet end at gå og rydde op og tage os ud over for hinanden. Nu skal vi bare noget andet. Det kan være, det er det, jeg ved ikke. Men hvordan var det så at have den rolle, som du har i filmen, som Max's mor, at nu skal du så, du skal jo passe ekstra på ham, og så bosætter du lige over på den anden side af den lille vej, de har der i deres camp. Men samtidig at skulle holde hele den rigtige festival væk fra at komme tværende på tværs ind. Nå, jeg vil sige, der var vi har jo snydt lidt, så der er det jo tit, det gør man jo også med programmer, har jeg hørt. Og der var det sådan, at vi fik jo lov til at tage op til Jelling Festivalen, efter den var slut. Så fik vi lov til at købe alt deres skrald, deres nedlagte telte og camplejre. Det vil sige, at mange af optagelserne er faktisk optaget over i Jelling på en festival, der var slut. Og en scene, der ligesom stod tom, og så de lod være med at pille festivalen ned. Og så kom vi jo rullende med alle vores ting og nogle Roskilde Festival, så alt muligt gear og merchandise, som ligesom gjorde, at det ligner Roskilde Festival. Så vi har lavet mange af talescenerne og mange scenerne ude i teltpladsen, så det er så optaget i Jelling. Men det er der ikke nogen, der kan se. Det er jo det, man kan på film. Det er dejligt. Ja. Men altså, når du skriver det her... Og i den forbindelse, i og med at vi lavede det i Jelling, der var jo
200 statister, altså unge mennesker, som jo er gamle Max, som har set Max i deres barndom, som synes, det gad de da godt. Så de tog rundt der og var festivalgæster med sådan en lille sjat lunken, lyst øl i deres bære der, ikke? Og gav dem Max-gas. Altså, det var fantastisk sjovt. Altså. Og så tænker jeg, det kan godt være, at der måske i virkeligheden alligevel er lidt et publikum til at... Fordi det er ikke en børnefilm mere. Nu er det er heller ikke sådan en ungdomsfilm på den måde. Det er en film, som jeg håber, at der kommer mange... Som alle kan være deltagere, fordi de kender udmærket godt de der situationer. Det er det. Og så kunne man måske gå i biffen med sin teenager, det kunne da være kanon. Men altså, de der pinlige episoder, dem finder du forholdsvis net på. Ja, man skal jo heller ikke så meget til. Altså, man skal jo bare grave. Altså, alle mennesker er jo enormt pinlige. Hvis man lige graver ind. Altså, det er jo tit de der ting, man rigtig godt kunne tænke sig at gøre, men som man så ikke gør, undlader at gøre. Altså, af stor kærlighed, eller jalousi, eller nu er jeg lige her nærheden. Jeg er godt klar over, at jeg skal... Altså, jeg tror, alle voksne har haft lyst til at tage ned med en cotton coat og blå briller og en mærkelig peruk, for lige at holde øje med deres teenager. Det tror jeg. Bare for lige at være i nærheden, lige tjekke, at de er okay og sådan nogle ting, ikke? Men nu er det her så en Roskilde Festival, men de tidligere 2 film har jo ikke handlet om en Roskilde Festival, men har jo handlet om hverdagens almindelige pinligheder, som forældre godt ved, de gør, men de tør ikke, de kan ikke trække den væk. Den er lagt. Den ligger der. Den ligger lige der og kigge på, men det er jo, man skal jo bare tumle lidt rundt. Altså, jeg synes jo, i bund og grund, så er mor jo, hun tumler rundt med den gode vilje. Jeg synes jo aldrig, hun har sådan været nederdrægtig over for ham, eller for egen menings skyld, men det er jo, med den gode vilje, så kan man jo godt komme til at tumle meget rundt, ikke? Og altså, det er jo også fordi, det er jo, altså børn har jo også tit det ønske om, at deres forældre, de skulle sådan falde i et med tapetet. Altså, ja, det skulle bare være der. Så helst bare være der. Så kommer nogle penge. Ikke? Og så og det, men jeg tror jo, jeg synes, det er okay at være lidt synlig over for hinanden, og om det så koster, at man er lidt pinlig. Det er jo også det, han siger i en af filmene. Det kan da godt være, at det var lidt pinligt, at min mor stod deroppe og sang i kirken, og synes, vi alle sammen skulle holde hinanden i hænderne, og inviterede alle folk ind til fest der senere på aftenen, med risiko for, at der ikke var nogen, der kom, ikke? At det var lidt pinligt, men altså prøv nu at se, nu har vi en fest, ikke? Altså, det handler jo lidt om, at man må godt sådan gribe lidt ud og være lidt synlig og tage en chance imellem overfor hinanden. Men er det ikke meget Mette Horn? Som gør det? Ja, altså, altså du spiller jo Mette Horn i virkeligheden, ikke? Og det gør du jo så også, når du laver revyer, og når du laver teater, og når du laver Damen med de blå tænder, eller paroderer forskellige typer i samfundet. Jo, det håber jeg. Altså, fordi, men det er klart, man hiver jo altid af en gammel sæk, man har inde i. Men jeg vil sige, altså, jeg har jo haft den fornøjelse at arbejde sammen med Lotte Svendsen, og hun er jo en fantastisk tekstforfatter også ud i grænselandet, ikke? Og der har vi da mødt hinanden med, altså, jeg synes, hun har altid været fantastisk god til sådan at perspektivere, eller sætte ting ind i en ramme, som kunne lidt mere end det, der bare sådan lige var følelser og lidt sjov, eller sådan lidt, skal jeg ikke kalde mig selv lidt følelser og lidt sjov, men altså, men nogle gange i sit professionelle liv, så har man nogle lykkelige, produktive møder, som ligesom kan nogle ting, og det har det været for mig at møde Lotte til. Jamen altså, der er jo en symbiose. Ja, det må der jo være, fordi at vi ligesom dækker hver sit felt på en måde, ikke? Sådan. Jo, så er det altså, de steder, hvor hun måske er lidt hård, der kommer jeg til at bløde det lidt op, og de steder, hvor jeg er for blød, altså, så kan hun lige shape det lidt op, så det kan noget, ikke? Altså, fordi jeg har jo, for mig at lave den her Max-film, altså den sidste har været lidt angstprovokerende, fordi jeg synes jo, og jeg skulle også slæbes lidt hen til fadet, fordi jeg synes, at historien var slut. Jeg synes ikke, der var mere at komme efter, fordi at, jeg synes, vi har jo lavet nogle film, hvor hele komikken lå i, at vi var nødt til at være sammen. Altså Max kunne ikke bare skride for sin mor. Altså han var nødt til, jeg var omsorgsgiveren, og han havde den alder, så han hang sammen med sin mor stadigvæk. Det gør man ikke, når man er 17. Så kan man kigge på sin mor og sige, nå, det finder du selv ud af, det her så Gud, jeg er den, der har skrevet det, jeg skal også noget andet. Det må selv ligge over med. Så store er de jo. Så hele det der komik, man havde med, at man ligesom hang sammen, den var ligesom slut.
Og jeg synes, det var uschammerende, at jeg skulle løbe efter min søn. Jeg var bange for, at jeg tabte alle de goodwill-point, jeg måske havde skrabet sammen undervejs ved, at jeg ikke kunne slippe ham. Og jeg synes, det var en lille tand ulækkert, at jeg ikke kunne slippe ham. Men så synes jeg sgu alligevel, at vi har fået landet et sted, som jo sagde, så snakkede vi om, at jeg synes, den historie, der måske var tilbage at fortælle, det var jo, hvor svært det er for de voksne at give slip, og hvor smertefuldt det faktisk er. Og det er et meget underfortalt kapitel i voksne menneskers liv, de år, hvor man skal slippe sine unge, fordi man skal til at orientere sig igen og finde ud af, hvad skal jeg så bruge resten af mit liv til, eller de har ikke brug for mig mere. Nu har man haft en rolle i rigtig, rigtig mange år, hvor man gjorde en kæmpe forskel, og der var altid noget at stå op til, der var altid nogen, der havde brug for en, og nu skal man ligesom selv finde på, og det kan godt være, det kan godt se lidt grimt ud, når man skal slippe, altså det er lidt kummerligt, eller men det er ikke sådan, der er ikke nær så høj cigarføring på, vel, som dengang man ligesom var den, der kunne det hele, og mor var supermand og sådan. Men genkendeligheden er der jo alligevel. Ja, men jeg synes, det var et fedt kapitel at tage hul på, og men den er jo klippet færdig nu, filmen. Nu er den klippet færdig, ja. Så hvor er du så på vej hen nu? Jamen altså, nu. Udover at sidde på Det Kongelige Teater og lege hippie der? Ja, der leger jeg hippie derinde i kollektivet der. Jamen så er jeg... Det er forestillingen, der hedder Kollektivet? Ja, det er forestillingen, der hedder Kollektivet. Den spiller også hele januar måned. Så skal jeg ned her på... Men den forestilling, altså... Jamen, der er jo masser, der har forsøgt at lave film om deres barndom i et kollektiv. Ja. Og noget af det, faktisk det meste, er noget værd lort. Ja, men det er åbenbart også en meget, meget svært balance, fordi at man vil så gerne grine lidt af det der hippie, og det der fedt, altså vi snakker om det, og hvad er jeres holdning, og sådan, der skal ustyrligt lidt til, før det bliver lidt smule latterligt. Eller det var det sgu da allerede dengang. Jamen det kan også godt være, det der hele romantikken ligger. Fordi jeg synes... det var jo angstbetonet, at vi må endelig ikke udlevere det, og samtidig måtte der også godt være en komedie, og så det er også en trist historie, det er en drabelig historie om hvor svært det kunne være for de mennesker, der boede i de der kollektiver, og hele det der ønske om at lige bevæge sig ud i nye måder at have familie på, ikke? Og det kunne godt være rigtig, rigtig ondt, og hjertet er jo en stor muskel, men altså det kan også godt blive anstrengt for meget, ikke? Ja. Så det er jo sådan lidt det handler om, det stykke der. Det er jo de færreste kollektiver, der er tilbage. Ja, men altså jeg vil sige, altså når man laver det, og når man sådan har dykket lidt ned i den tid, så der er jo også en vist vemod eller en vis savn, fordi det kunne jo også rigtig meget. Altså jeg synes nu i dag, hvor vi bor i hver vores... Altså ideen var god, og sådan selve det der med, at man vender sig mod hinanden, og den der nysgerrighed på, nå, du ser sjov ud, hvad er du for en, hvad kan du byde på, det er spændende, altså den der sådan, synes jeg kan man godt savne lidt i forhold til den der sådan, som vi lærer vores unge mennesker i dag, sådan der, de skal hele tiden være så specificeret, de skal hele tiden kunne vise, hvad vej pilen vender, og jeg har en søn, der er ved at gå ud af sit gode skin, fordi han siger, vi er faktisk rigtig mange, der er kede af det, altså unge mennesker, fordi vi er blevet presset så meget på at skulle hele tiden tage valg og være synlige, og skulle også i gymnasiet, der kan man ikke bare gå i gymnasiet, der skal man jo hæve fag op, og så skal man lægge dem ned igen, og skal selv bygge sin uddannelse. Man kan ikke bare gå i gymnasiet mere, men man skal have en over nakken. Og vi voksne er jo ikke meget bedre, vi har jo også utroligt travlt med at vise svingfjerne over for hinanden, hvordan vi sådan specificerer, hvordan man hele tiden, selvom man er i proces, hele tiden skal... Det er sindssygt stressende. Det er da rart, at der for eksempel ikke er en kogeø nede under den her dug. Det er der så. Men altså, det lader vi ligge, det fordi det ikke når jeg... Nej, men ja. Men altså, så hvis man så flytter sig ud af det der kollektive billede der, ikke? Ja. Så ligger der nemlig en bog her, der hedder Absolut Nærvær, hvilket er en biblioteksbog, hvilket indikerer, at du vil ved at læse op på noget. Ja, og det er jo fordi, jeg har mange spændende ting. Og Slug frøen, og manden søger sig selv. Så har jeg det passionerede ægteskab, hvorfor mænd intet husker, og kvinder gætter, intet glemmer. Og kvinder, der tænker for meget. Simpelthen fordi, at jeg har en forskning, jeg skal spille genopsætte ned på Teater Masken, som hedder Mette Horn Solo med Torsten. Og i den forskning, der har jeg så en mand, der hedder Preben med P, som har skrevet en bog om det kompetente ægteskab.
Og det er så der, jeg lige er ved at samle lidt nyt op omkring. Det er ikke kompetent ikke. Og en forestilling, du havde skrevet til dig selv. Ja. I en togvogn skulle du forestille opføren, og det gjorde du så. Ja. En togvogn, der var udrangeret og stod på Tisvilde Station i Nordsjælland. I Nordsjælland, ja. Og der kørte den sådan en 14 dages tid, 3 år siden. Ja, for 2 år siden. Ja. Og så spillede vi den også ind i København på Teateret. Og nu tager den lige 2 mere dernede på Fælles. Det kan den sagtens bære. Det kan den da, ja. Jeg tænkte, det var ærgerligt, at han lå sådan et stort materiale, bare lå der. Jamen igen, Samlet der finder du igen en figur. Ja. Ligesom dame med de blå tænder. Ligesom de damer, som du har karikeret ude fra Hellerup. Ja. Men så ligger der en anden figur der. Jamen det er jo det. Det der er så sjovt, det er jo fordi, at det er jo lidt talerør for egne krokodiller og spøgelser inde i en. Altså, det er lidt som at vende sig om et mareridt og sige, okay, hvad vil du mig? Slap lige af. Altså, og der er Preben en af de der figurer, som måske godt kan jage mig, eller ikke som ham, men nogle af de tanker, han ligesom står for omkring, hvordan man sådan gebærer sig i et ægteskab, og hvordan man snakker sammen. Og han er sådan en akademikermand med stort A, og siger nogle af alle de der ting højt, som man ikke kan bære. Altså giver sin kone noget frækt undertøj, eller som ser utroligt skuffet ud, når han ser. Jeg synes ikke rigtigt, at han kan genkende billedet fra parken og sige, du kan også være, at du skal lidt ud på gulvet og gå og sådan, skal vi sige, indtage gulvet. Det kræver lidt performance og noget tøj der. Og det kunne så bare være det kvinders angst for at iklæde sig forskellige ligneri, fordi man godt ved, at man ikke ligner hende på pakken, og skulle det nu være en skuffelse. Og det tror jeg ikke er den eneste, der har haft den der ting. Magt, jeg bliver stående her, og jeg går ikke. Og det er sjovt at give en runde, og så er det jo hele det der, hvordan vi snakker sammen, og hvordan man snakker hinanden ned, og hvordan man kan holde hinanden skak og fange sådan rent verbalt, og det interesserer mig. Jamen det interesserer jo også andre, fordi de kan jo genkende sig selv. Ja, de griner meget. Så vi er alle sammen lidt i terapi med Preben der, så det er skide sjovt. Altså, jeg synes, han er skæg. Og så er det jo også en forestilling om damen med de blå tænders opgør med sin mand Mogens, som vil skilles, fordi han har mødt en kurvefletter fra Prinsessegade, så nu han har mødt nogle yngre model, ikke? Og nu er han så videre i sit liv, og nu står de så og skal sælge deres hus, som de så ikke kan komme af med. Og det, så på den måde kan man godt sige, at finanskrisen bliver deres redning, for nu skal der nemlig snakkes Mogens, ikke? Og så får de så snakket deres ægteskab igennem. Men det er, og som Lotte har skrevet, det er skide godt, det er sjovt. Men tro mig, togvognen bliver til en biografforestilling. Ja, måske en dag. Ja, hvad ved man? Man ved ikke. Man ved ikke noget som helst. Nej, man ved ikke så meget. Forhåbentlig er vi blevet lidt klogere nu. Ja. Mette Horn, tak for kaffen. Ja, tak. Og snakken. Tak for det. Og god fornøjelse med filmen. Tak for det, ja. Og alt det andet. Også det alt det andet, ja. Ja, nu er det lukket. Sådan kan vi lide det.